Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra New Balance. Her er fat i en super smart sneakers, og det er model 530. Det vil sige, det er den model, som også rummer godt her i bredden. Farverne er super flotte i de rosa og de blå og de råhvide farver. Rigtig fed model. God fast halekrab, så den sidder altså rigtig godt til og støtter. Og så har den de her enormt lækre bløde såler. De er stødabsorberende hele vejen over, og nedenunder er der gummisåler hen, så de er bløde og fleksible og står ordentligt fast. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.